Goddag. Kan I ikke lige forklare mig, hvad der foregår her? Det er Sydfyns Festival 97, og vi sælger billetter. Og Sydfyns Festival, altså vi står på en mark i nærheden af Bøjden. Hvad er det, der sker inde bagved? Ja, men det er sådan en amatørfestival. Det er derfor, det ligger lidt langt ude, tror jeg. Fordi de bands der, de kan ikke rigtig spille andre steder. Og derfor er det, at enkelte personer er gået sammen og lavet en Sydfyns Festival for amatørbands. Det er meget lokalt præget, det er det. Men man prøver jo at trække flere mennesker til med lidt større bands her til sidst. Altså, det de store festivaler mangler, det med at komme hinanden ved, det holder de stadigvæk. Og det er en helt anden oplevelse. Helt sikkert. Det er sådan meget mere intimt. Ja, det må man sige. Det kan ikke være mere intimt, det der gør. Du er så tæt på dem, du spiller, så det kan ikke være mere intimt. Gruppen Gong Ho fra Odense, der spiller her, er dog ikke mere amatører, end at de lige har udgivet en CD. Sydfyns Festivalen har eksisteret i flere år og startet på en noget speciel måde. Det var en studenterfest. Jakob 12 studenterfest for 7 år siden, tror jeg det var. Og den udviklede sig lidt til en kæmpe fest. Så nogen sagde, det må vi skulle videreføre. Og så er det så Finn og Tommy og Jan, de så har taget sig sammen til at sætte det her op hver eneste år. Det er så 8 år nu, at vi kører på. Og det har sgu været skægt. Det fortsætter vi med. Det lyder lidt vildt bare at kaste sig ud i at lave festivaler på Sydfyn. Ja, det er det måske også, men hvad skal man ellers bruge sin ferie til? Vi bruger den til festivalen. Andre plukker jordbær, så hvorfor ikke? Après, vi er fjernsyn. Okay, jeg har lige nummer. Og klar, du er med på ikke? Baby, cyklen, julesnore, farvener, kommer på knor. Det er fridag, og vi er sammen, solen skinner. Altså, jeg synes, at være på festival, det er jo, eller når det lykkes, så er det jo, at når mennesker mødes. Når jeg, måske bagefter her, jeg var lige ved at spille fodbold eller frisbee her, dem kender jeg, altså dem jeg spiller med, kendte jeg ikke i går. Det er tilpas lille til, det kan sagtens lykkes på Roskilde, men det er da nemmere at møde nogle nye mennesker her, og lære nogen at drikke nogle øl med nogen, og spille fodbold med nogen, og høre lidt musik, og høre de andre spille og snakke med nogen. I dag der er det jo en festival, hvor der måske er 600-700. Kunne man forestille sig, at I simpelthen begyndte at virkelig at reklamere og alt muligt, og gjorde det her til en stor festival, ligesom i Ringe? Nej, aldrig nogensinde. Det er 1.000-1.200 mennesker, så stopper vi. Så vil vi ikke højere op. Så går hyggen af det. Sydfyns Festival er en festival, der rykker. Det her det er 5. år eller 6. år, det kører, ikke? Og det er 5. eller 6. sted, det ligger. Ikke? Det er simpelthen rykket rundt omkring Bøjden her. Det har ligget ude nordpå her ned til vandet. Jeg tror, du skal ned til vandet igen, så man kan bade samtidig med at høre rockmusik. Måske en lille scene ude i vandet, det kunne være. Det synes jeg kunne være flot. Det var en sus og dus i mormors koloni. Havehus i mormors kolonihavehus. Solen går ned, og vi kører hjem. Bag byens silhuetter titter stjernerne frem. Rådhusurets klokker slår til tiden, og det har de gjort så mange gange siden. Det var et liv i sus og dus i mormors koloni. Havehus i mormors kolonihavehus. Det var et liv i sus og dus i mormors koloni. Havehus i mormors kolonihavehus. Godt 150.000 mennesker besøgte Ørbæk Marked. På Sydfyns Festivalen var der ca. 400 besøgende.
Og lad os så se, om vejrudsigten også